Tak skal du have. Det er en rigtig god gudstjeneste. Ja, skal nok passe på. I skal også over til gudstjeneste nu. I
Vi skal også over til gudstjenesten nu, formoder jeg. Nej, det skal vi. Nå, okay. Den springer jeg over. Okay, som hvad? Eller er det sådan en forbindelsesbillede? Det er bare min Facebook-profil. Vi har lavet en anden demonstration herhenne. Ja, med hvad? Ja. Som I selv har bemærket, så er der jo stukket lidt af for demofobien.dk. Vi er... Kom her!